med jer. Hej. Jeg vil gerne lige vise nogle fodboldtricks. Altså, ja, jeg kom lidt på Danmark her for et par dage siden, som du ved. Ja, det synes jeg bare, jeg har sådan en god teknik, ikke? Okay, god teknik. Ja, jeg er lige kommet ind i Danmark. Jeg har sådan været i Danmark i et lille stykke tid. Jeg er altså syg fodboldspiller, ikke? Jeg fik den for 2 år siden og sådan noget. Men dem skal man, det er rigtig vigtigt, at have sådan noget på mig. Nå, men skal vi se nogle moves, hva'? Først lige godt at varme op, så man kan. Nå, så starter vi. Sygt! Ja, den er den der. Det var lige fejler, ikke? Når så kommer nogle flere moves på et andet tidspunkt. Ja, men nu tror jeg lige, jeg skal slappe af nu. Det var en ret hård dag i dag. Men hej. Hvor slukker man? Hej. Hvor slukker man?